Oh. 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 Jeg fortæller mange historier. Jeg kan næsten ikke lade være at fortælle historier. Da jeg var i Canada for nogle år siden, der mødte jeg en medicinmand. En indianer. Han var det, man kalder storyteller. Og han kunne se, når folk havde et problem. Og så lavede han en historie, der ligesom passede ind i deres liv, for at de kunne se sig selv. Det er jo også det, jeg prøver på, når jeg behandler, det er, at jeg får folk til at se sig selv. Når jeg behandler, så prøver jeg at se kroppen som helhed. Det, der er det vigtigste i en behandling, det er at få cellerne til at arbejde sammen. Hver eneste celle, vi har i kroppen, har sin egen intelligens. Den har sin egen virkeform og sin egen hukommelse. Derfor er noget af det første, jeg undersøger på et menneske, det er, om lymfesystemet tømmer. Og det tømmer heroppe i de store vener. Samtidig så undersøger jeg folks nakke, fordi det er simpelthen så vigtigt, at nervus vagus er fri. Nervus vagus betyder utrolig meget for hele kroppens beskaffenhed. Det er først inden for de senere år, at lægevidenskaben er begyndt at interessere sig for nervus vagus. Man har selvfølgelig altid vidst, at den er der. Man kan sige, at alle almindelige mennesker vil begynde at tro på, at det hjælper, fordi man får mere plads ind i sig selv, man får meget mere rum. Men det er klart, at hvis man har en alvorlig sygdom, og ikke tror på, at man kan blive hjulpet, så er det næsten umuligt at hjælpe et menneske, fordi så er man så destruktiv inde i sig selv, at den opbygning, der skal ske, den har man slet ikke energi på. Så er det meget svært at få folk raske. For cirka 30 år siden skulle jeg over besøge en gammel legekammerat over på Fyn. Og jeg skulle over være en weekend, men de havde lovet sig ud fredag aften til noget spisning. Og da vi sad og spiste, så jeg, at deres lille barn sad på gulvet. Og jeg kunne godt se, at der var noget galt med hende. Altså hendes venstre arm, den hængte underligt, og hun kunne ikke rigtig flytte venstre ben. Hendes hoved var sådan helt forvredet. Det er meget typisk, hvis musklerne ikke trækker en, så bliver kraniet helt skævt. Jeg spurgte, hvad der var galt med pigen, og de fortalte mig, at hun var dybt åndssvag. Hvad er det med jeres datter? Vi har haft hende forbi flere læger. De mener alle sammen, hun er dybt åndssvag. Det meste af tiden, så sidder hun bare sådan der. Man kan ikke rigtig komme i kontakt med hende. Hun er svær at forstå. Kom så her, skat. Rolig nu. Se, vi gør bare sådan der. Altså, jeg tror sgu ikke, hun er åndssvag. Vi har haft hende til 6 forskellige læger, der alle sammen mener, at hun er åndssvag. Hvis de mener, hun er åndssvag, så er hun åndssvag. Nogle gange, så kan jeg godt føle, at hun kan høre mig, eller hun kan mærke, at jeg er der. Men det kan da også godt være, at hun kan fornemme, hvad du siger lige nu. Hvad vi snakker om? Altså, jeg kunne godt tænke mig at prøve at behandle hende. Hvad? Jeg ser livet som, og specielt i den nyere tid, at vi udvikler os individuelt.
Der er jo nogen, der bliver måske opdraget til at være en levercelle, ikke? Og i virkeligheden er det en hjertecelle. Så er det klart, altså, så fungerer man ikke godt. Jeg ser bestemt ikke mig selv som guru. Og på et plan kan jeg slet ikke lide det. Fordi guru, det er noget, man som regel sidestiller med magt. Men jeg ved, at der er mange mennesker, der har betragtet mig som en slags guru. Så Vibe, så kommer jeg lige rundt om din nakke. Og du skal bare sørge for at trække vejret dybt ned i maven. Mens jeg løsner. Er det godt? Ja. Nakken er helt blokeret, så jeg prøver at løsne den nu. Og du skal bare trække vejret stille og roligt ned i maven. Ja, det er godt. Hvis der ikke er sket noget inden for de næste 14 dage, så er der ikke mere, jeg kan gøre. Jeg var jo derovre i sommertiden, sagde jeg noget, som jeg aldrig plejer at sige til en klient. Så siger jeg, at hun går inden jul. Og jeg kunne have bidt tungen af mig selv, fordi så noget kan man jo ikke tillade sig at sige, men det røg ud af mig. Lille juleaften, der var jeg hjemme, hvor jeg havde klinik på Gamle Kongevej og havde klinik i hjemmet. Så ringede det på døren, og udenfor stod Vibe med sin far og mor og to bedsteforældre. Og de spurgte, om de lige måtte komme ind, og så gik de med ind i hånden ind i stuen. Og så stod lille Vibe der og holdt fast i sin mors nederdel og så meget generet ud. Det, jeg lagde mærke til lige med det samme, det var, at hele skævheden i kraniet havde rettet sig op. Hendes ansigt var blevet helt normalt og lige at se på. Så det var jo helt fantastisk at se. Og så siger faren, gå så over til far her, så Ole kan se, du kan gå selv. Og der gik et stykke tid, og så gik hun. Og ja, det kan jeg jo næsten ikke lade være at sige, altså hvor berørt jeg blev af at se den her lille pige, som var blevet erklæret dybt åndssvag, gå. Så man skal bare, nu siger jeg bare, fordi det er svært for mange mennesker, man skal overgive sig. Og dem, der ikke kan overgive sig, skal jeg som regel nok få til at overgive sig. Fordi så starter jeg behandlingen meget blidt. Der er nogen, der bare bliver rørt med en hånd på kroppen, så reagerer de voldsomt. Fordi der ligger jo hukommelse i cellerne, og hvis man har været ude for noget virkelig alvorligt, så reagerer man også alvorligt. Og alle de steder i kroppen, hvor den er blevet mishandlet ved trafikuheld eller slag eller et eller andet, der ligger der en hukommelse i cellerne. Så skal jeg ind og skabe den der tryghed til, at de tør give slip. Og det er noget af den vigtigste del af processen, når man behandler. Og der bruger jeg også meget åndedrætten. Fordi lige så snart, at man bliver rørt et sted, hvor der er angst, så stivner man. Og så skal jeg få kroppen til. Og så finder man ret hurtigt ud af, at når man slipper, så er det ikke ubehageligt. Når jeg lærer folk at trække vejret rigtigt, det er at bruge maven. Altså selve mavesækken, som ligger her lige under ribbenene. Hvis man får kramper der, så kan man simpelthen ikke lave mave på indånding. Og så vil jeg sige, jamen lungerne sidder jo ikke nede i maven. Nej, men lungerne kan heller ikke folde sig rigtigt ud, hvis man ikke åbner i maven. Og så for at støtte dem i det, så holder jeg på maven. Så mine hænder, de skaber den der ro, der skal til. Altså sådan, at det mørke, som de er bange for at gå ind i, hvis jeg tager dem i hånden og går med dem ind i det mørke, så opdager de, der er ikke noget at være bange for. Men hvis de skal derind alene, så tør de ikke. Og det er den måde, jeg bruger, når jeg skal starte med at få folk til at trække vejret rigtigt, det er, at jeg tager dem i hånden, og gå med ind i mørket, og til sidst så kan de gå ind i det alene.